Will you come play with me? Please. I don't want to be alone. We can play forever. And ever. Er den tændt? Ja, altså, ja, det ser den ud. Ja, der. Så man tager os deroppe. Så man tager zoomer på den her. Sådan her. Du zoomer, jo. Også. Ja, sådan. Og så tager man og lukker for linsen her. Ikke også? Der. Okay. Kan du holde det virke? Så hvad er det? Ja. Du filmer, ser du til? Prøv at teste det. Den filmer. Jo, den, hvad hedder det der? Mange af kunne løgne, så vi får i gang med at filme. Yes. Hej, hej. Jeg har lånet nøglen ned til kælder. Det kan du vel godt, men det er bare ansvar på den her. Simon! Så er det kamera? Nej. Ej jo. Skal vi prøve at strømme? Så altså, det du skal i den her scene, det er, at du skal gå ned ad gangen, kigge lidt fra side til side, ånde lidt tungt i kameraet, og så sker der altså ikke rigtig noget i den her scene, ikke også? Så nu slukker bare lyset. Okay. Så kan du godt gå. Hvad hælder, Victor? Altså, du skal bare gå ned ad gangen, og så ja, ånde lidt tungt i kameraet, ikke? Yes, jo. Det går bare. Der var en. Der var altså en. Jo, nede for enden. Jo, der var. Selv, kom selv og kig. Se, døren er lukket. Altså. Nej, der var en lige før. Døren stod åben. Så er det sikkert bare Victor. Altså. Vi tager den op. Kom. Der var altså en. Filmprojekt. Ja, det var meget godt. Det var ret dårligt. Jeg vil gerne hjem. Yes. Ja. Emil, åbn døren. Er den låst? Ja, den kan ikke bare låst. Åbn nu. Det er Victor, der havde nøglen. Ah, Victor! Victor! Det er bare løgn, det her. Victor! Okay. Det skal altså rigtig mærkeligt ting her nu. Lad være med at gå derhen, mennesker. Der er ikke noget! Jeg kan ikke bare trille. Jo. Altså, jeg går ikke der. Hvad er klokken? 5 minutter i 5. Jeg er nede i en fucking time, mand. Skolen lukker om lidt. Lukker? Hvad skal den, når skolen lukker? Al strømmen går. Jeg vil gerne hjem. Det er jo ikke næste.
Hvad var det? Hvem var det? Jeg tjekker lige. Hvem er det? Hvad er det? Ved ikke. Tror du, det er en pedet? Gå lige ud og tjekker det. Pedet? Nej, Emil. Slap nu af. Tror ikke, der sker noget. Jeg tror.